I Korkut kan man kun høre vinden og sin egen krop. Der er ikke nogen træer, hvis blade vinden kan visle i, så den suser bare i ørerne. En gang imellem bliver den afbrudt af en fugl eller et knæk og et plump fra en isklump, der knækker af isen på toppen af fjellet og falder ned i fjorden. Når man trækker vejret, bliver vinden til en del af åndedrættet. Og når man ser ud på fjellene og fjorden med klumper af is, så bliver man til en del af landskabet. Dette er en historie om, hvad en flok danske veteraner laver i et grønlandsk fjeld. Og det er historien om en mand, der er snublet over en idé, som har vist sig at kunne gøre en forskel for mennesker omkring ham. Gertslot Bertelsen er et af de mennesker, der stort set altid smiler med øjnene, når han ser på et andet menneske. Grunden til, at min kollega og jeg er blevet sat i stævne med Gert, er hans arbejde med at hjælpe nogle af forsvarets tidligere udsendte, der efter de er kommet hjem har fået det svært. Gert har fortalt os, at han har opdaget en måde, hvor man kan give nogle af de veteraner, som lever med PTSD og andre psykiske udfordringer, nogle meget vigtige erfaringer med indre ro. Hvert år tager han sammen med en lille gruppe mennesker til Grønland og langt væk fra alt, der er menneskeskabt. Afstanden giver deltagerne plads til at falde til ro og danne relationer til mennesker, de kan spejle sig i. Foreningen, som Gert driver, arbejder sideløbende på at skabe varige relationer mellem danskere og grønlændere. Gert virker til at tro på, at mange flere kan få glæde af de ting, som hans forening praktiserer. Derfor har han inviteret os med til Grønland for at dokumentere nogle af de effekter, som turens aktiviteter har på deltagerne. Jeg hedder Gertslot Bertelsen. Jeg er 54 år gammel. Jeg er til daglig ansat i Danske Forsvar som chefsergeant. Og så er jeg formand for Foreningen Veteranprojekt Grønland. Vi prøver at støtte op om psykisk kampskadede veteraner på den måde, at vi tager til Grønland en gang om året. Så har vi kampskadede veteraner med fra KFM-soldater og rekreation, hvor det typisk er PTSD-kampskade med. Så har vi erfaret, at når vi laver sådan en 3-dages friluftsaktivitet, hvor vi er inde i fjorden, hvor vi er uden for kontakt til hele omverdenen, der er i nogle tilfælde, der bliver nogle af de her veteraner, de bliver nærmest symptomfri og får et eller andet en nyt narrativ, en ny egen fortælling omkring dem selv. Og det at opleve, at naturen gør så stort indtryk på en, det får dem jo også til efterfølgende, når de kommer hjem, til at søge nogle naturoplevelser. Og så gør de det sammen. Og det er det, vi sådan går og arbejder om hele året igennem med i her i foreningen. Så hopper vi op i en flyvemaskine, og så skal vi mentalt gøre os klar til, at vi skal uden for rækkevidde. Fordi så sejler vi ud i verdens næststørste fjordsystem. Det ligger nemlig i Grønland, og det er Nuukfjorden. Godthåbsfjorden, den er verdens andet største fjordsystem, og hvis man tager Færøerne fra nord til syd og lægger ned, og så smider helt ind i bunden af fjorden her, så er der stadigvæk 60 km fra den nordspidsen af Færøerne ud til udmundingen af Godthåbsfjorden. Det sætter det sådan lidt i perspektiv, at det er store vidder og store områder. Og Godthåbsfjorden, det er jo stadigvæk bare en lille bitte plet i Grønland. Den generelle fritid, vi har heroppe, der er jo rigtig mange, der benytter sig af at sejle, tage på jagt og fiske. Det er meget yndet at tage på fisketure og på hytteture og sådan noget. Og det er en fornøjelse at tage ind i sådan en hytte, og så lægge ud af telefonen i rygsækken. Der er ikke forbindelse til telefonen alligevel. Og så tage sådan 5 dage med bøf og fiskestang og en riffel og nogle rødvin og en god bog og en kryds og tværs og spille kort. Så er vi sådan set dækket ind til sådan 5 dage. Hej Jakob, du er lige med på medhør. Ja, er I på Vi er på vej, vi rammer og kringer på nu, lige nu, og så rammer vi lige verdens ende. Jamen, det er fantastisk. Vi ses ude på den lille runde derude, han er sagt. Det gør jeg bare. Vi har kigget på den fra bilen af. Det var hyggeligt. Det er så fint. Vi ses derude. Ja, det gør du. Ja, det gør du. Nu kommer vi ned til verdens ende. Det er sådan i folkemunde, der bliver det kaldt verdens ende, fordi det er et kønt lille sted, hvor at,
der stopper det menneskeskabte, så kommer vi til naturen. Der må ikke komme længere væk fra nu. Det vilde starter, vi er lige sejlet ud af Nuuk Havn. Kommer ud forbi sadlen, og så skal vi til højre ind i fjorden, og der får vi nok lidt mere roligt vand. Og det vi sådan lige har været op og tale med skipper om, det er, at der er en, der er meget interesseret i fugle. Så der vil han stoppe ude ved en lille ø, hvor der er ørne. Og så skal vi have en lille mulighed for at fiske. Der er mange muligheder for at fiske. Så det er, ja, båden den er læsset med godt humør og feltrationer og glade mennesker. Det var fedt. Jeg glæder mig selv som min lille barn, altså. Så. Det er det, vi skal. Du kan se to af drengene, de sidder ude foran og ved at blive blæst i stykker. De synes jo bare, det er det fedeste i hele verden, ikke? Så. Stop, stop, stop! Vi ser muligvis en falk. Kan vi komme tættere på, ja? Var det en falk? Jeg kan ikke se det ordentligt. Altså, lige nu kan det lige så vel være en snehule. Kan I se det der sorte? Ja, det er skidesvært at forklare, men der er sådan to hvide klatter på noget, ja, sort, der er på nedfaldet, og det er den over til højre, ja, der har facon som en fugl. Det er det ikke. Det er ikke en fugl. Ja. Det var en falkalarm. Men tak for det. Falkalarm! Men den sidder der meget ligesom en fugl, ikke? Hvis vi kan se, hvad det er for en, der mener. Dennis, kan jeg tage din fisk her? Skal den have en på kassen eller? Ja, den skal bare have en over nakken. Så lige bag øjnene der. Der? Yes, bare slå til. Bare igen. Sådan. Bare det. Åh, det er fint. Rødfisk! Lykke! Yes! Ja, det er godt. Men den kan spises. Det er et billede. Der sejler vi så i 6-8 timer ind mod Isfjorden. Der er ingen, der kan få fat i os derude. Når vi står op om morgenen ude i hytterne, så står vi op til fred og ro. Og lige så snart du åbner døren, så har du det smukkeste vandspejl, de flotteste fjelle. Ingen påvirkninger nogen steder fra. Du hører kun vinden i virkeligheden. Kun afbrudt af lidt fuglelyde, hvis du er heldig i det. Et pip fra en havørn. Så kan du gå lidt, så kommer du måske til en elv, så kan du høre vandet stille og roligt piblen. Selvfølgelig er der nogle hytter og histerpist, men når du går op i fjellene, der er ingenting. Men så er der alligevel alting. Det første, der forsvinder, det er jo den der unaturlige støj. Altså støjen fra biler og mennesker og maskiner, der står og kører. Der er vinden, der er bølgerne, der er dyrelivet. Og den lette lyd af, hvad hedder det, fødder, der går hen over sten eller græs. Allerede der, så kan man komme lidt ned og slappe lidt af. Så får man får jeg også ro i mig selv til at lade alarmberedskabet falde ned og kunne lægge tankerne på hylden og egentlig være i mig selv og være i nuet og slappe af. Jeg tænker, at vi går rundt her langs
Måske, ja, vi skal ikke igennem det arktiske der, det bliver lidt for tungt. Så måske vi skal gå langs her. Så vi se der, hvor elven springer lidt ud derop. Jeg tænker, at vi skal derop. Og så lige bare sidde og være stille et øjeblik og se. Det giver virkelig noget godt til hjernen, det her. Og lige se ude, hvordan naturen er. Det er simpelthen det ringe guld for hjernen. Lige efter jeg var kommet tilbage til hytten, så gik jeg lige ud og børste tænder, og så lagde jeg mig ned, og så var jeg væk. Og så har jeg sovet ind til her til klokken 7:45. Så jeg har simpelthen bare sovet igennem, og det er første gang i lang tid. Så det har været rigtig positivt. Så noget mere af det. Hvornår, altså de der 180 dage, det er dag, status i dag, ikke? Og 180 dage om morgenen, der er jeg ude på, i sovepose med rygsæk. Johnny, undskyld jeg spørger, men er du en af dem, der har flygtet ud i skoven? Altså i ja. Okay. Den første tur, jeg tog, der forsvandt jeg i 3 måneder. Og hvorhen var du der? Det var jeg i Marbæk Plantage og i Oxford. Okay. Og der forsvandt jeg bare. Og hver eneste gang, der kom nogen, så bevægede jeg mig længere væk. Okay. Hvordan fanden klarer du dig der? Jamen, det var naturen. Det var rødder. Det var dyr. Det, jeg kunne jage, det var det, der var at spise. Altså, i de 3 måneder, jeg var afsted, der har jeg aldrig nogensinde, hvad kan man sige, været inde og købe noget for at kunne overleve. Det har været direkte naturens ressourcer. Jeg havde jo... Jeg var jo nede på 72 kilo, da jeg kom tilbage. Og hvad sådan rent mentalt? Jamen, der skulle jeg lige bruge noget tid. Der er sten her at gå på. Der sker jo meget det med os, som har PTSD. At man lever meget i fortiden. Det er derfor, vi har det her adfærdsreaktionsmønster. At hvis vi hører for eksempel, at der er der smækker eller noget andet, så ryger vi direkte tilbage, hvis lyden har den samme lyd, som det, der måske har givet os PTSD. Det kan være et barn, der skriger, det kan være en dør, der smækker, eller noget, der bliver tabt på gulvet osv., som vi lige pludselig skal til at forholde os til. Hvis jeg går i Brugsen eller Bilka, jeg går og lægger mærke til så mange ting. Mennesker, adfærd, hvem snakker det ene sprog, hvem snakker det andet sprog. Står der noget et eller andet sted, for eksempel i en barnevogn, og der er en papkasse eller der er en taske, så reagerer jeg, fordi det kan være en selvmordsbomber. Altså, det er sådan nogle ting, der hele tiden man skal være bevidst om, at det behøver ikke at være så farligt, fordi vi er jo langt væk fra kampsituationen. Men det er den fortid, vi har, som gør, at vi har nemmere ved at komme tilbage til fortiden. Både via mareridt, men også via flashback. Og her, der kan jeg ligesom slappe lidt med af. Der skal jeg ikke holde kontrol med så meget. Der skal jeg slippe det der kontrol. Fordi at der er jeg nu. Altså, der tænker jeg ikke så meget på, hvad der skete i fortiden. Det er så det, der gør, at jeg ligesom kan slippe nogle ting indvendigt, og så have fokus på noget andet. Og det er jo det her med at have et åbent hjerte over for nye ting. For at få nogle flere forklaringer på, hvad det er, vi oplever undervejs på turen, og hvordan disse oplevelser kan påvirke mennesker, har vi talt med Simon Høgmark, som har lavet en PhD om naturbaseret psykologi. Simon arbejder med foredrag, udflugter og workshops, hvor han hjælper mennesker med at genskabe kontakten til naturens systemer. Han har nemlig ligesom Gert erfaringer med, at kontakt til naturen kan hjælpe mennesker på vej til et bedre fysisk og mentalt helbred. Det er jo en evig rejse i at vende tilbage til noget af det, vi kommer fra. Altså, vi er jo en del af økosystemet, det glemmer vi lidt en gang imellem. Vi er natur, og vores nervesystem og vores krop er tilpasset til at forstå og være i naturen. Så når kroppen skal restituere,
så er det faktisk der, hvor den sparer allermest energi, det er, når den er ude i naturen, fordi der er den tilpasset til over flere hundredtusind år til at forstå de informationer, der kommer fra naturen. Det, der er problemet i dag, det er, at vi er i den direkte opmærksomhed i 80% af tiden. Og rent biologisk, der er vi tilpasset til at kunne være i den direkte opmærksomhed i 20% af tiden. Men vi er det i bare et normalt moderne samfund, der er vi det i 80% af tiden. Det bliver aktiveret, når vi er inde i byen, med busser, neonlys, blinklys, dululung. Der vil vi hele tiden analysere. Vi vil også analysere hele tiden, hvis vi er på en arbejdsplads. Hvor er vi henne i hierarkiet, og hvad siger chefen, hvad siger kollegaerne, snakker de om mig, bagtaler de mig. Hele tiden vil vi være i den direkte opmærksomhed. Og når vi så endelig har en pause og venter på bussen, så kigger vi på telefonen. Og når man kigger på telefonen, så er man også i den direkte opmærksomhed. Og når at vi har været i den direkte opmærksomhed i rigtig lang tid, hvor man er i høj alarmberedskab, og det center inde i hjernen, som ligesom laver alarm, det er det, man kalder amygdala, kan blive overaktiv. Og hvis man har været det for lang tid, så er det sådan ligesom selvforstærkende. Så går den i selvsving. Det center inde i hjernen, det her amygdala. Og det vil sige, at vi har rigtig mange stresshormoner i kroppen, og det er svært at komme af med. Så det ved vi, det er det, der sker, når man har været den direkte opmærksomhed i for lang tid. Den anden form for opmærksomhed, det er det, man kalder den spontane opmærksomhed. Og det er den, vi er i, når vi kommer ud i naturen. Fordi det, vi tilpasser til at forstå, vores nervesystem, vores krop, vores hjerne, er tilpasset til at forstå de signaler, vi får fra naturen. Fuglene, som jeg fortalte om i starten, duftene, vinden, alt det her. Det er vi tilpasset til. Så der analyserer vi ikke. Der gør vi noget andet. Der scanner vi bare. Og når vi scanner, så bruger vi ikke så meget energi. Simon, det er... Ja, det er Gert. Er I okay, eller skal vi komme tilbage? Vi er helt okay. Vi står lige og optager lidt lyd. Nej, ja, den kom fra, at det er jo en fra GFM-holdet, en fra den kongelige livgarde. Og de har så fundet sammen, og de har jo ikke nogen forhistorie sammen, andet end her på turen. Og så drøner de ud og kigger på fugle sammen. Ja, Henrik, som så er meget interesseret i fugle, han har noget dagens mål, hvor vi skal ud her på udflugten, og der er også mulighed for at gå videre, det er vi så nogen, der gør. Han har gået tilbage, fordi han vil undersøge mulighederne for, at Dennis kan fiske. Så de bakker hinanden op, jo. Ja. Det er virkelig fedt at se, ikke? Og så gør de med de elementer, der nu er til rådighed i naturen. Jeg kan mærke deres sammenhold og taknemmelighed. Entusiasme. Entusiasme. Byder sig til for hinanden, ikke? De skadede veteraner her, de, som sagt, de er ramt af PTSD. Og PTSD'en, den gør jo blandt andet, at de isolerer sig fuldstændig. Og det er jo ligesom det der med at prøve at genskabe noget netværk for veteranerne. Og det sker helt automatisk, når vi er væk fra alle andre. Der er ikke andre muligheder end hinanden. Det skaber nogle virkelig, virkelig gode relationer. De får en værdi i at være med på en tur, hvor man skal gøre noget for andre. Det er jo sådan en grundlæggende følelse i os alle sammen, og at der er nogen, der har brug for os. Den kan godt være svær at have, når man sidder med sin PTSD og måske har isoleret sig. Noget af det, jeg ved i forhold til veteraner, det er, at der er rigtig mange, der isolerer sig.
og ikke har overskud til at indgå i sociale relationer, trækker sig fra familiefesterne, og alle de her, alt det, der handler om at være social, og næsten ingen gang har lyst til at gå ud og handle. Hvis vi har et følsomt nervesystem, altså er påvirket af posttraumatisk stress eller andet, og når du skal være sammen i relationer, så er det krævende. Så hvis du er i alarmberedskab i forvejen, og så skal kunne indgå i alle mulige relationer, så stresser det også dit system, hvis du ikke stoler på dine instinkter. Hvis du ikke stoler, og du skal til at analysere de her mennesker, hvad er det for nogen? Har de det ikke det smil? Eller? Når man får stimuleret ens sanser og får arbejdet med det her, og ens grundfølelse falder på plads, så får man overskud til at indgå i de her fællesskaber. Og så kan de der sociale relationer, for eksempel at være sammen i en gruppe, så kan de være med til at lave synergi, fordi så kan man støtte op omkring hinanden. Og så føler man faktisk også, at man ikke står med det hele selv. Man kan ligesom fordele presset ud blandt flere. Ikke? Og det med at være en del af et fællesskab, det er noget af det allerstærkeste, der er inden for sundhed. Det er at høre til og blive set, at være en del af noget, der er større end en selv. Lige inden vi skulle afsted her, så kom nogle af veteranerne over, som havde været afsted, og gav mig et kram, og så sagde de, nå, men så er du snart med i Grønlandsfamilien. Og det synes jeg faktisk var rigtig fedt sagt. Og jeg kan godt se det der, hvad de mener. Både med drengene her, men også dem, der har været afsted før. At det er noget specielt. Man har haft den her oplevelse, og det er sgu unikt. Det er vildt. Så nu er jeg med i Grønlandsfamilien. Mangler jo faktisk en dåb først. Eller, du kunne godt styre dig. Vil du have mig ud i det vand der? Ja, er det, du mener? Jeg går med dig. Jamen altså, prøv. Tør du? Ja, selvfølgelig tør jeg. Skal vi gøre det? Altså, hvor langt ud? Bare lige ud og døbes. Ej, hvor er det meget. Ej, hvor er det sindssygt. Ej, hvor er det sindssygt. Ej, hvor er det sindssygt. Okay, det skal ikke gå langsomt. Ej, det gør jeg ikke der. Det gør jeg ikke. Hvis jeg gør det, gør du også. Nej, det gør jeg ikke. Kom så. Prøv lige at stikke fingrene ned i vandet. Der er isbjerg derude. Ja. Der er et isbjerg. Hvis jeg gør det, så gør du det også. Nej, gør det. Nej, kom. Nej, jeg gør det ikke. 1, 2, 3, go, kom. Nej, det går ondt det der. Det går ondt at se på. Okay, jeg er ikke så meget med i Grønland. Og lige nu, der har jeg det fantastisk. Det er løgn, det tror jeg simpelthen ikke på. Trust me, kom nu. Nej. Ekstrem naturoplevelse, jamen den giver jeg dig. Men, så skal jeg altså lige have været i Grønland et par gange mere. Altså, jeg gjorde det kun fordi, jeg troede, du gik med. Ja, kæft. Jeg er så glad for, at det var min skyld, røg i. Prøv at jeg har det. Jeg fik krampe i min tæer allerede på 10 cm ude. Det går over. Siger du det? Ja. Man vil så love mig en ting. Hvad? At hver gang du får dumme tanker, så husker du din kolde tæer, og jeg gik i for dig. Det lover jeg. Okay, det var... Jeg ved godt, jeg sagde ekstremt natur, ikke? Det var faktisk det, jeg fik ideen. Det var godt. Ja. Ja. Kæft, du gjorde det, mand. Jo. Nej. Okay, jeg kan begynde at langsomt mærke, at der kommer blod ned til min tæer. Lækker fornemmelse. Oh. Jeg er ellers ikke så langt ned med sådan en lille fyr. Nej. Undervejs på turen bliver det mere og mere tydeligt, at kernen af det, som Gert forsøger at give til os, ikke befinder sig i omgivelserne, men indeni og imellem os. Måske er det nemmere at give slip nogle steder end andre. Men måske er det vigtigt, at det er nemmere at gøre, hvis man ikke er alene. Der er en særligt dragende karisma over Gerts evne til at træde frem som ledestjerne for turens deltagere. Som Gert selv nævner flere gange, er der ingen på hans hold, som er terapeuter. Men det er tydeligt, at mange af de ting, som holdet praktiserer, har terapeutiske formål og virkninger på deltagerne. Efter PTSD-behandling og sådan noget, så fik jeg så en masse gode hjælpemidler til, hvordan man kunne få ro på, når der var tankemøller og alle de der ting.
terapi med kugledyner og alt muligt for at kunne få lov til at sove. Og de sidste 3 dage af mit liv, det har været det bedste nattesøvn, jeg overhovedet har haft. Altså og det giver ingen mening. Det giver vitterligt ingen mening, fordi at komme på et nyt sted, hvor der også er andre mennesker, der har adgang til og sådan nogle ting, det burde have givet mig den værste lortenat overhovedet. Men jeg har været vågen, jeg ved ikke hvor mange gange, og jeg sov bare fuldstændig. Vågner op til, at der er en af de andre veteraner, der siger, at han havde haft lyst til at sparke til sengen, fordi jeg bare har snorket. Det vil sige, at jeg bare har sovet igennem. Altså, jeg har virkelig sovet. Det kunne være, at jeg skulle flytte til Grønland, så kan det være, at jeg får lidt søvn, altså. Jeg kunne godt finde på at lægge pengene og spare pengene lidt sammen. I stedet for at bruge det på en charterferie og alt det der, så lægge lidt flere penge sammen og komme herop igen. Hvor kæft, mand. Charterferie, de er også fine, ikke? Jeg siger ikke, oplevelsesrejser, det kan bare noget mere. Ja. Altså. Nå, men det er, altså, jeg har prøvet det én gang. Jamen, det er jo ikke kun det, Gert. Altså, det er jo ikke kun det. Det her, det er, hvis ikke... At det var fordi, du havde de kontakter og etablerede de her ting, og også både med veteraner og alle de her ting. Du kan jo ikke få penge, jo. Det kan du ikke. Nej. Curry med mig smager i Grønlands mad. Altså, det, du kan ikke... Alle de her oplevelser, kan man jo ikke, jo. Det her, det er forhovedet, eller lammehovedet, fra Sydgrønland. Og så er det traditioner, veteranerne de får rejsuppe. Og det her, det er sælsuppe. Og det her, det hedder riborak. Det er buen fra en hval. Det er hvalbøffer. Og det her, det er muskusfrikadeller. Og det er lammekølle. Og så er det rensdyrryg. Så er der grønlandske skalrejer. Grønlandske krabber. Så er der tørrede produkter her. Det er tørret hellefisk. Og tørret, det må være hvidval, narval. Og så tørret sillepisker. Og tørret rensdyr. Og så er der røget spæk fra hval og saltet. Og det her, det er rå sælspæk. Og så er der tang og hvalhud. Og så, hvis vi lige husker at have rugbrød med også her. Der er syltet rensdyr, syltet lam. Og så er der spejepølser af muskus. Og røget rensdyr og røget lam. Bon appétit. Så kommer det, nu skal I svare på, hvad der var. Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Noget, der er vigtigt for de fleste veteraner, er anerkendelse. Et stykke sæbe, der tilsyneladende er svært at gribe om, og som for de fleste veteraner og pårørende er forbundet med mange følelser. Undervejs på turen deltager gruppen i flagdagen i Nuuk. På lokalmuseet er der til trods for pindemadder og sillesalat skruet ned for formalia. Den afslappede tone giver mulighed for at se hinanden i øjnene og tale om politik, og særligt om arbejdet med at imødekomme grønlandske veteraner. Det er en vigtig del af Veteranprojekt Grønlands arbejde at skabe bedre netværk og vilkår for veteraner i Grønland. Derfor er deltagelsen i flagdagen vigtig for Gert, der undervejs får både holdt tale og talt med blandt andre Nuuks borgmester Avarok Olsen og Søren Andersen, der netop er tiltrådt som ny chef for Arktisk Kommando. Jamen, tak for alt. Det er ikke så tit, vi mødes. Det er sådan cirka en gang om året her på flagdagen. Og vi er rigtig glade for den invitation, og rigtig glade for den opbakning, vi får. Hvad er anerkendelse? Det er jo det store problem, vi bokser med, mange af os, i forhold til veteraner. For nogle år siden, nede i byrådssalen, der stod John Boye, tidligere vicechef, så vidt jeg husker, og sagde, at det var sådan et stykke sæbe, der smutter ud, hver gang man prøver at hive fat i det. Og det kan godt være, at man vil have fat i det, men det smutter hele tiden ud. Og det kan jo godt være lidt svært, men hvis man tager ned på et plan, man selv kan forstå. Nu er jeg i Grønland i 7-8 dage. Jeg ved, at min kone er alene hjemme. Når jeg kommer hjem på torsdag aften, så er det stensikkert, at hvis jeg går ind og smider mig på sofaen og ser alt det Superliga og Premier League, jeg er gået glip af, jeg har selvfølgelig optaget det, så er det ikke en reel anerkendelse af den indsats, de har ydet
uanset hvor træt jeg er. Og det fører nogle gange frem til, hvis man gør det på den måde, en erkendelse. Og erkendelser, de kan godt være lidt hårde. Så derfor er anerkendelsen virkelig, virkelig vigtig. Selvom vi kommer med anerkendelsen for deres indsats, for alles indsats på flagdagen, så mener jeg generelt, at der er alt for lidt opmærksomhed på det. Bare det med, at vi har nogle af 100 veteraner i Grønland, det er ikke noget, vi snakker højt om. Vi har en hel del, og vi skal have fulgt op på her. Ikke også? Det vi tidligere har gjort, det vi har gjort indtil nu, det er at markere dagen i dag. Det er og, fint, ja. Ja, men og om der er behov for yderligere, det kunne jeg godt tænke mig at ligesom tage nogle dialoger med de forskellige om. Kommunen og Arktisk Kommando har en rigtig fin dialog. Okay. Og vi har også dialog i forhold til, hvad rører på sig, og hvad kunne vi egentlig godt kigge på og ligesom snakke videre om, hvordan kan vi gøre brug af hinanden, når vi nu er i samme kommune og i samme by. Vi har haft lidt dialog i forhold til på uddannelsesniveau. Vi har en masse unge mennesker, som vi gerne vil have i uddannelse. Så vi er jo interesseret i uddannelse af grønlændere, uanset hvilken slags uddannelse der er tale om. Jeg synes, det fortjener meget mere opmærksomhed. Det fortjener meget mere opmærksomhed, så man netop så borgerne også kan give respekten for de veteraner, vi jo har i landet, som vi ikke helt er bevidste om. Nogle af de her private initiativer, altså Grønlands veteraner heroppe med de ildsjæle, Gerd og Mads og de, altså omkring Veteranprojekt Grønland. Jeg synes bare, at de går ind og fanger noget, som jeg ikke tror, vi er i stand til at fange i statsregi eller i forsvarsregi. Jeg tror, de fanger noget, som der ikke er nogen andre, der kan fange. Derfor, hvis man sådan skulle udvikle noget, så kunne det være den økonomiske støtte til nogle af de her foreninger. Fordi jeg tror, at der vil være noget, hvor vi siger, at det her, det er Gerd og holdet omkring det, det er de sådan set bedre til at håndtere end staten, hvis jeg skal bruge det ord, og så der kan være andre. Så mange, der er rigtig mange ildsjæle i veteranverdenen, og der synes jeg, at de kan noget, som jeg synes, staten har svært ved. Der ligger også en helt anden omsorg ved Gerd og Rasmus, som en institution eller et eller andet. Altså det jeg har egentlig ikke rigtig tænkt så meget over at lave veteranarbejde. Jeg vidste godt, at jeg var veteran, men det var ikke det store nummer ud af det egentlig. Men jeg har så været heroppe nogle gange, og så mødte jeg altså den gode Bjarne, som han hed, der var leder dengang. Og spurgte, hvordan det gik med at have sådan en veteran. Jamen han sagde, det gik fint med, at han manglede økonomi til at lave aktiviteter. Og så tænkte jeg, det var da egentlig, mærkeligt noget. At man laver veteranhjem, og der ikke er nogen, der går ind og støtter det på en eller anden måde, ikke? Så jeg tænkte, så laver vi da bare vores eget, fordi han godt kunne tænke sig at have en lille forening, en lystfiskerforening, men de har ikke penge til at tage nogen steder hen, og de har ikke penge til udstyr. Og der er også en af dem, der sagde, at han godt kunne tænke sig at fiske i Grønland, om jeg kan kunne arrangere det. Altså, hvorfor skal han ikke det? Hvorfor skulle de ikke have lov til det? Og det er så her, min gamle kollega, min gamle veteran, jeg har været udsendt med, onkel Mads kommer ind i billedet. Og vi sidder og snakker på en tankstation i Roskilde. Og så bliver vi jo så enige om, at der må være veteraner i Grønland, fordi der er sådan en som mig. Jeg kunne lige så godt være rejst hjem tilbage til Grønland. Vi har været udsendt sammen med andre grønlændere også. Så der må være nogen. Og jeg tænker, hvis vi nu kan kombinere, at vi kommer nogen derop, og prøve at finde ud af, er der et veteranetværk, der er der nogle aktiviteter, ved man hvad det er. Og så havde vi ligesom pludselig to sløjfer, vi kunne binde sammen om hinanden og sige, nu har vi et projekt, så vi kan gå ud og søge penge til. Og så fandt vi ud af, at der var over 100 veteraner bosiddende i Grønland. Og når man snakker 100 veteraner, skal man også huske at snakke om alle deres pårørende. Så fandt vi også ud af, at nogle af de regler, som kan komme veteraner til gode i Danmark,
de gælder jo ikke automatisk i Grønland, grundet rigsfællesskabet. Der er nogle områder, der er hjemtaget af selvstyret, og nogle, der ikke er. Så det har vi jo forsøgt at påvirke, og har også haft held til at påvirke. Vi har jo kommet med input til indledningsvis selvstyret, om selvstyret ikke skulle tiltræde det, der havde lov om forsvarspersonel. Så det er den, der definerer, at du har for eksempel et erstatningskrav, hvis du har mistet en arm, eller du har fået en psykisk kampskade. Men den kan det ikke i Grønland. Det vil sige, hvis rager på sig ned i Grønland, som havde de her, sådan, kunne have de her udfordringer, de ville ikke være berettiget til at få erstatning. Mm. Så gik vi til Aja Chemnitz, som er medlem af Folketinget, som jeg har haft et strålende samarbejde med de sidste 4-5 år. Hun har så hjulpet med at få båret det her frem, og nu er den lov så tiltrådt. Så det vil sige, nu, når du sidder i Grønland og veteran, så har du faktisk krav for erstatning kvæl den lov der. Når man møder en person som Gert, der brænder så meget for at hjælpe andre mennesker, så kan det være svært at vende ryggen til. Det er måske derfor, at Gert har så mange mennesker omkring sig. Et af de mennesker, som det er lykkedes Gert at påvirke, er folketingsmedlem Aja Chemnitz, som vi taget med ham til møde med. I har kørt jeres projekt, som jo er meget baseret på frivillige kræfter. Ret succesfuldt, vil jeg egentlig sige. Altså, det er sådan set lykkedes igennem en del år at få veteraner fra Danmark til Grønland og komme ud i den grønlandske natur og opleve, at veteranområdet måske i Grønland er lidt anderledes, men at der faktisk i mødet mellem både Grønland og Danmark kan være noget rigtig godt. Det er i hvert fald sådan, jeg ser det lidt udefra. Ikke? En af de ting, der også giver en stor værdi, det er jo, vi tager jo ikke op på en charterferie. Vi er oppe og mødes med grønlandske veteraner. Mm. De veteraner, som er skadet eller ikke er skadet, kommer med, har jo følelsen af, at nu skal vi derop og hjælpe med at gøre opmærksom på noget heroppe. Ja. Okay? Og de grønlandske veteraner, de hjælper jo også, mens vi er deroppe. De kommer og henter os i lufthavnen. De hjælper med at planlægge og skaffe ting og alt muligt. Så det er jo et ganske, ganske fornuftigt samarbejde, der giver værdi for alle. Det tænker jeg er en ret vigtig pointe. Ikke? Ja. Altså, fordi det bliver også et mere ligeværdigt møde, og det er sådan set essensen også af den politik, jeg prøver at arbejde for. Ikke? At Grønland og Danmark har været vant til det der ulige forhold, ikke? Hvor det er økonomien, der ligesom bestemmer vores relation, for nogen i hvert fald. Ikke? Og det bliver sådan lidt storebror-lillebror-forhold, hvor Danmark er storebroren, og Grønland er lillebroren, til noget, som bliver sådan mere ligeværdigt. Man møder hinanden som mennesker, og de danske veteraner kommer jo heller ikke op, fordi det er synd for dem, men de kommer op, fordi de også kan være med til at give noget fra sig. Ja. Så man møder hinanden meget mere ligeværdigt. Så både de danske veteraner, tænker jeg, men også de grønlandske veteraner får jo noget ud af det. Min oplevelse er, fordi man som veteran i Grønland har levet sådan lidt skjult, hvis man kan sige det sådan, så tror jeg i virkeligheden, det handler også om sådan at få fremhævet, at der findes faktisk veteraner i Grønland, og behovet for eksempel psykologsamtaler eller behandling i forhold til PTSD er ikke noget, der sådan står allerforrest, men det er måske mere det at kunne samles og kunne dele sine erfaringer og kunne være stolt af, at man er veteran, som jeg ser det i Grønland. Det er faktisk i finansloven, og det har jeg ikke fået fortalt til jer endnu, men der har jeg ønsket, at der bliver afsat nogle penge til den her afdækning af, hvor mange veteraner der egentlig findes, så det ikke bliver afhængigt af, at det er lige præcis af jer, der skal ud og finde nogle penge og lave et kæmpe frivilligt arbejde, så bliver det jo både af enkelte personer, som har en kæmpe stor betydning for, at om det bliver en succes eller ikke bliver en succes. Og det synes jeg er vigtigt også at anerkende. Men det bliver også bare sårbart, og derfor er det jo vigtigt, at man også går fra en fase, hvor det er baseret på nogle frivillige kræfter, til at man på en eller anden måde også er nødt til at tale om, hvordan forankrer vi noget af det her. Fint. Vi ses. Ha' det godt. Tak for din tid. Ja, det var så lidt. Ja, tusind tak. Tusind tak. Ja, det var en god samtale. Vi ses. Kan du have det godt? Ja, lige måde. Ja. Aja er jo en vigtig samarbejdspartner for os, har været det gennem alle årene, mere eller mindre. Og det er vigtigt med den her gode relation. Vi kan identificere nogle problemstillinger, som hun måske umiddelbart ikke kender til. For os, der kan hun prøve at sådan hjælpe os med at komme løsninger på de her problemstillinger. Hun har et forslag på finansloven, som handler om afdækningen af veteraner i Grønland. Og et projekt, som vi, hvis det går igennem, skal stå for. Så det, at foreningen kommer på finansloven og kan løse en reel opgave, der er brug for, det er jo flot.
fantastisk, hvis det ikke kan komme til at ske. Det var ikke sket uden Aja Chemnitz, så... Så derfor er de her møder vigtige også. Hvad kan man ikke føre ud i livet, hvis man går til sine idéer med et stort hvorfor ikke? Og hvis man i sine relationer til andre mennesker altid insisterer på at skabe dybere mening? For Gert er det lykkedes at hjælpe mange mennesker videre fra steder i deres tilværelse, som de havde svært ved at løfte sig ud af selv. Steder, hvor det kan være svært at se, at der overhovedet findes en vej ud. Undervejs i projektet falder jeg ofte over tanken, hvis bare alle var som Gert. Og hen imod afslutningen går det op for mig, at det er vi nok i virkeligheden i hans øjne. Og da vi så blev bidt af den her Grønlands-idé, altså det kan også godt virke lidt skørt, når man går så meget op i det, men den der tanke, hvorfor ikke? Så lad os da se, om vi kan, og så kunne vi. Og så kommer vi hjem derfra, og sidder Magnus og Mads, og jeg efter en uge i Grønland med de her fantastiske veteraner, vi havde med. Jeg tænker, hvad var det lige, der ramte os her? Fordi vi er jo ikke psykologer, vi er ikke terapeuter. Det var bare to gamle veteraner, tosser kalder os nogen, med hvad vi synes var en god idé. Men så oplever vi blandt andet, at to gutter, som har boet her på det samme veteranhjem i flere år, aldrig fysisk har set hinanden. De har fået kontakt til at snakke med hinanden. Det er et resultat, det kan måske gøre billigere. Men så oplever vi også en anden veteran, som har... hver nat på klokkeslæt nærmest mareridt, som sover igennem, når vi er i fjorden, og sådan set også endnu. Vi oplever, at når vi kommer hjem, så har de dannet en eller anden form for netværk, så begynder de at hjælpe hinanden, de begynder at lave ture sammen. Og så sidder man og kigger på det, så tænker man, det kan vi jo ikke stoppe med. Der er jo ikke nogen, der banker på døren og sagde, at de havde den herfra, så tænker man, så kører vi. Og det er de samme imponerende resultater, vi får år og år på igennem. Ikke? Man følger også de her veteraner efter. Altså jeg kommer i jævnligt en to gange om ugen og lige siger hej. Jeg har lavet en Facebook-gruppe til alle, der har været med i turen tidligere, som prøver også at holde netværket i gang. Og jeg kan jo se, at det, som der sker, tror jeg, det er, at på en eller anden måde får de lyst til at leve igen. Og det lys får man ikke rigtig i øjnene på dem før. Ved faktuelt, at der er en af dem, der har udtalt, at den tur, den allerførste tur, det har afholdt ham fra at begå selvmord. Ikke? Fordi han brugte det som noget at se frem til, og så fik han en helt fantastisk oplevelse, så sagde jeg, de her tanker, de er jo væk bagefter. Det er en 250.000 kroner værd, minimum. Og kan man gøre den slags forskel, og så samtidig også selv få en god oplevelse ud af det? Så kan jeg ikke se nogen grund til at gøre det. Hvad får du selv ud af det? Af hele det her? Altså alle de ting, du siger nu, hvad giver det dig? Med glæde. Det kan man da glæde. Der er der også tidspunkter, hvor jeg tænker, når man sidder og skal fonde penge til det her, det er jo en svær øvelse i sig selv. Og der er mange nederlag, ikke? Men det giver mig bare en glæde på en eller anden måde. Ikke? Og bliver da også stolt over, at man kan lave et eller andet, som en gammel tørs med en god idé, som viser, hvad en god idé. Altså, bliver da også stolt af at skaffe et rart projekt Grønland for en. Altså, der er mange lag i det her, ikke? Og som sagt, jeg er opvokset i Grønland, så jeg har heller ikke noget imod at komme derop. Men det havde nok været nemmere bare at betale det selv. Men det gør noget for mig på en eller anden glæde, ja. Jeg også prøver, altså. Man kan faktisk gøre mange ting i hverdagen. Det kan alle mennesker. Alle kan gøre en eller anden forskel i hverdagen. Altså, som jeg sagde før, det der med, at det har givet mig lyst til at leve, det gør jo også, at de tager imod de der tilbud, de får. Går til den psykolog. De begynder på medicinen, tager en kognitiv terapi, de går til hesteterapi, de går til vandterapi, de gør alt muligt, og de laver ting sammen. Hvad er det, vi kan gøre med PTSD'en? Hvad er det, vi ligesom kan selv gøre? Fordi det der med at sætte sig ned og så sige, at det er så synd for os, at vi har fået PTSD, ja. Men det er også vores eget ansvar at begynde at gøre noget ved det. Hvorfor skal jeg ikke selv gøre nogle ting, for eksempel ved at tage ud og handle fredag eftermiddag og lære at komme ud i blandt andre mennesker, selvom det måske lige er pulsen, der kommer lidt om.
for simpelthen at teste sig selv og den der arousal med ligesom at få kontrol over. Så finder jeg også ud af, at verden den er faktisk ikke så slem, som den er. Altså, som fortiden den var. Og derfor kan jeg så ligesom realisere det til at ligesom se, at nutiden, den er jo slet ikke farlig. Så man finder sådan nogle psykiske, mentale redskaber, man kan bruge til noget konstruktivt. Og så tør at gøre nogle ting, for ligesom at sige, jamen, med de redskaber, jeg så har fået, der kan jeg kontrollere noget af det, der er sket i fortiden, for jeg kan ikke gøre noget ved det. Og nu skal jeg tænke på, jamen, hvad er det, jeg har fået? Hvad er det, jeg kan gøre noget ved? Og jeg kan gøre noget ved, hvordan jeg har det lige nu. Jeg kan ikke gøre noget ved, hvordan jeg har det i morgen, eller i overmorgen. Det tager vi der til. Men det, som var i fortiden, det kan jeg slet ikke rykke. Og det er derfor, jeg tænker i hvert fald meget på, at man kan selv påvirke det. Den oplevelse, jeg har haft i dag, det var bare at blive overvældet af natur. Se al den her vildskab rundt om en. Altså, jeg synes, det var helt vildt. Hvis man forestiller sig, at man har en fjord, som er så fyldt af liv, og så har man bare kæmpe høje bjerge alle steder, der er sneklædt lidt på toppen, og ikke noget, der distraherer dig. Jeg tror, det er det. Ro i hjertet. Jeg har ro i kroppen. Jeg har ro i hovedet. Kontra hverdagens larm, ikke? Når man har PTSD og bruger så meget energi på at skulle være sammen med andre mennesker og bare skulle fungere i hverdagen, og regninger skal betales og forventninger og prøve at tage alting med et smil, også når du har det dårligt. Og de ting, de forsvinder, når man er sådan et sted her, fordi at tingene bliver lige pludselig simple, ikke? Tingene bliver lige pludselig bare... Kommer væk fra veterancenter, rudekuvert og psykologer. Alt det der bøvl, som vi andre også almindelige hverdagsproblemer går og bøvler med. Internet, telefoner. Ja. Det har også været en befrielse, ikke? Ja. Og slip for alle de her ting. Meget af det, som ligger bag nogle af tankerne, det er jo de her sådan oplevelser, hvor man kan få lov at glemme sig selv lidt. Eller i hvert fald glemme sin hverdag. Og så på et eller andet tidspunkt, så er det jo vores håb, og det er jo også det, vi har set her på turen, det er, at man lige pludselig kommer til at føle sig glad, fordi man er befriet fra de her ting. Og så er der selvfølgelig stadigvæk nogle udfordringer, men man når et højere niveau af glæde, frihed, og kommer til at suge tingene ind i sig, og man når måske heller ikke hele tiden at gå og tænke over, tænke på dumme ting, for eksempel. Altså, du var der, og da jeg så dig i morges. Ja. Ikke? Og jeg tog også et billede af dig op på fjellet. Ja. Hvor du ligger med en sten som hovedpude og ligger og kigger ud. Ja. Jeg tager et billede af dig, fordi der kan jeg se. Altså, er der andre? Der var andre, ikke? Jo, lige præcis. Okay. Det, man oplever, der kan ske, det er at opnå den her med, at man glemmer sig selv og egentlig er til stede i nuet. Det berømte nu, eller væren, eller hvad vi skal kalde det. At man føler, at man er en del af noget, der er meget, meget større end os selv. At være til stede og opleve det, man ser lige nu og lige her, uden at blive forstyrret af tanker og traumer og hvad der skete i morgen eller hvad der skete i går, men det der med at bare se det, der sker nu. Hold da fast. Så lige pludselig så sker der et mindset-skifte, hvor man lige pludselig så kan man se meget mere, man lægger mærke til mange flere detaljer og nuancer i naturen og sådan ting der. Så kan du mærke, at du har genfundet forbundetheden med naturen. Altså du føler, at du er en del af de der levende systemer. Det er du jo. Og når man ligesom fornemmer, at man er en del af de levende systemer, at du er en del af de levende systemer, du er en del af økosystemet, så er du faktisk aldrig alene mere. Man får faktisk det stof, der hedder oxytocin i kroppen. Og det er kærlighedshormonet.
Det der med at opleve det der, den der dybe kærlighed til naturen. Og det er det samme, som når du lige har født, og lægger barnet op, og lægger det hud mod hud, så får vi den her form for oxytocin, altså det her hormon, der hedder oxytocin, og det er kærlighedshormon. Det vil sige, at vi får dyb, dyb kærlighed til det barn, vi passer på det for alt i verden. Ikke? Og omvendt, så barnet læner sig ind i moren og siger, får den der dybe tryghed i, at der er i hvert fald sikkert. Og den samme oplevelse af kærlighed kan du opleve til naturen i de der selvforglemmelsesøjeblikke. Så det der med at genskabe den der kærlighed til naturen, det er det der er med til at skal med til at redde verden. Det her sted det gør, det er at alt andet forsvinder. Altså det er jo så sindssygt det her. Det er rigtigt hvad alle siger, at man ligesom kommer meget dybere ind i sig selv ved at komme ud i noget natur, hvor det ikke bare er en gåtur ude i Rolfskov derhjemme eller et eller andet, man kommer ud til noget der er så vildt. Og så flot, og så overvældende. Det har været en vild oplevelse, det her. Det er selvfølgelig svært at tage alle veteraner og give dem en tur til Grønland. Jeg kan godt se. Og hvis man kunne, så tænker jeg, at det ville være en sindssyg behandling. De her mennesker, som ligesom mig selv, havde nogle traumer, jeg ikke engang ønskede at snakke om. Jeg kan jo ikke engang snakke om det, så uden at sidde og få vejrtrækningsproblemer og sidde og ryste. Altså. Jeg tror, at i stedet for at gå til sådan en gang fysioterapi, inden man skulle ind eller få noget medicin, så kom herop. Og så tager vi en snak om aftenen efter sådan en naturoplevelse. PTSD, det er jo et fængsel for dem, så længe de ikke er i bedring. Og det er jo ligesom at slå et lille hul i væggen, hvor der kommer en sprækket lys ind. Det tror jeg egentlig er det, de får ud af det her. Og en sprække, det er måske endda underkendt. Jeg tror måske, vi sætter et vindue i deres værelser på den måde her. Fordi det er jo dem selv, der skal komme til en erfaring om, man kan have det godt. Og det er det, vi sådan går og arbejder om hele året igennem med i her i foreningen. På vej tilbage fra vandreturen, der er den der trampesti, vi gik på, der den var overstrøget med små stykker granit. Og der har også set mig det selv lidt som et stykke granit der. Det har en vis styrke, men hvis det bliver påvirket på den rigtige måde, så knækker det. Og der kommer der en lille smule støv, og det støv, det lå på stien der, men det glimtede i solen. Så selvom man måske nok har ikke er så helt, som man var engang, så kan man godt skinne alligevel. Ja, jeg skinne lige der på den tur. Der var jeg sgu mig. Der var jeg mit S. Det var jeg. Og jeg har fundet et godt sted. Fået et rigtig godt minde. En dag, hvor jeg var helt afslappet og havde det helt roligt. En god dag, hvor jeg kunne være mig selv. Et rigtig godt minde, som jeg vil søge tilbage til mange år frem. Et lille fristed. Et lille mentalt fristed. Som jeg kan bruge, når jeg har behov for at være mig selv. Så det har været hele turen værd. Der var fred og ro til bare at suge naturen til sig. Og til at falde helt ned og være i sig selv. Og tænke på så lidt som muligt. Og bare være der. Du har lyttet til Tilbage til naturen. Mit navn er Emil Hovgaard Bertelsen. Og jeg har optaget, skrevet og produceret denne fortælling sammen med Peter Bastian Halberg. Tak til alle de medvirkende for at dele deres historier, og tak fordi du lyttede med.